Hej, mit navn er Jonas, og igennem de sidste 7 år så har vi arbejdet på at bygge nogle bedre boliger, nogle mindre boliger og nogle mere bæredygtige byggematerialer. Og det har været primært som konsulent, hvor vi har hjulpet forskellige mennesker med at bygge de her huse og udleve deres drømme. Men tit så kommer der nogen til mig og spørger, kan vi ikke købe et nøglefærdigt hus, så vi bare kan flytte ind i det? Og jo, det kan man nu. Nu har vi simpelthen bygget et fuldstændig færdigt, nøglefærdigt hus lige til at flytte ind i. Og det står bag mig her. Det er sådan et mellemstørrelse tiny house. Det er 7 meter og 40 langt, så er det 3 meter og 63 bredt, og så er det 4 meter og 5 centimeter højt. Så det er sådan en rigtig fin størrelse, nem at transportere på vejen. Og det kan simpelthen blive dit. Og det er nok noget af det mest sådan bæredygtige byggeri, man overhovedet kan forestille sig. Altså, vi har arbejdet med alle mulige forskellige ting og eksperimenteret, men nu er vi altså kommet til noget, der fungerer rigtig godt. Så det vi prøver, det er at se, kan vi lave et hus, som i virkeligheden er komposterbart, hvor det kun er naturlige byggematerialer. Så grundlæggende set, så er der faktisk kun 2 materialer i det her hus. Der er træ, og så er der ler. Så hvis I vil, så kom med ind for at tage et kig. Og her har vi så herligheden. Det er sådan et gennemsnitlig størrelse tiny house til 2 personer, måske 1 person. Og det er lyst og hvidt. Det er jo det nye sort i dag, det er jo hvidt. Så vi har malet de her fantastiske lerpusvægge med hvid maling. Men der kan man selvfølgelig, hvis man har lyst til noget andet, sagtens male med alle mulige andre farver. Og så er det lagt op til, at der kan være enten en spiseplads her, eller hvis man ikke har lyst til at sove på hemsen, så kan man også lægge en seng her. Og på den anden side, så er der et køkken, hvor der er plads til et komfur, håndvask, vandhane, kold, varm, køleskab, det kan være fuld størrelse, det kan være i halv størrelse, så kan man forlænge sin bordplade. Og så herover er der endnu mere plads, hvor man eventuelt kunne lægge en sofa, så man får nærmest sådan en følelse af et samtalekøkken eller et køkkenalrum. Og så hvis vi går herind, så har vi vores badeværelse, hvor der er en varmvandsbeholder, plads til en vaskemaskine, en håndvask mere, den mindste man overhovedet kan få, det er vi jo nødt til, når vi har små huse. Og så er der installeret et komposterings- og separationstoilet. Det er også den, der hedder Villa Separat. Det er Rolls-Roycen inden for komposteringstoiletter. Og hvis man ikke er til komposteringstoilet, så er det altså også en mulighed at få installeret et helt almindeligt vandkloset. Og en brugskabine, hvor det sidste lige skal monteres. Og så selvfølgelig ovenover badeværelset har vi hemsen, hvor man sagtens skal sove 2 eller endda 3 personer. Og så er der den her ribe op på hemsen, og den står med den her vinkel nu, den er faktisk ikke fastmonteret. Den kan man faktisk, alt efter den kunde, som nu overvejer at købe huset, kan vi montere den skråt, så den har mere sådan, som en trappe, eller vi kan også sætte den lodret som en decideret ribe, og så kan man jo bruge den som ribe. Så hvis man er interesseret i at købe et ægte, bæredygtigt tiny house af naturlige byggematerialer og med sundt indeklima, så giv mig et kald eller skriv en besked, og så tager vi en snak, og så kan du få lov at se det. Huset her er jo bygget ud af de mest bæredygtige byggematerialer, så det er træhus, en trækonstruktion, og så er væggen isoleret med træfiberisolering, og så er der faktisk også træfiberplader på, både på indersiden og på ydersiden, og så er væggen pudset med lerpus. Og det her lerpus er altså helt fantastisk, for det gør, at du får et fantastisk indeklima. Det regulerer din temperatur i rummet, og det regulerer også fugtigheden i rummet. Så der er ingen dampspærre i det her hus, så når der kommer fugt ind i huset, så kan fugten diffundere igennem væggen og ud på ydersiden. Beklædningen her på huset er noget helt specielt, for det er nemlig det, der hedder termotræ. Så det er varmebehandlet træ, i stedet for trykimpregneret træ, som man har brugt førhen. Så det vil sige, at der er ingen kemi i det her. Det er varmebehandlet, og det gør, at træet ikke behøver at blive behandlet. Så det kan simpelthen stå i rigtig mange år, uden overhovedet at skulle have nogen form for behandling. Så det er også fedt, at man kan have et bæredygtigt og naturligt hus, men som også er vedligeholdsfrit.